Ved du, hvad din grund til at være? Japanerne kalder det ikigai, og alle i verden har en ikigai. Det er din grund til at stå op om morgenen. Det er den perfekte balance mellem færdigheder, viden og aktiviteter, som du elsker, er god til, dem du kan få betalt for og verden har brug for. Ikigai-test er den mest komplette gratis online karriere- og personlighedstest. På under 10 minutter vil du finde ud af dit eget Ikigai-diagram, som inkluderer din mission, passion, profession og kald. Du vil også bekræfte din personlighedstype og endda finde ud af, hvilke jobs der passer bedre til dine værdier, færdigheder og viden. Og nogle af opgaverne bør du kunne udføre for at lykkes. Endelig hjælper vi dig med at begynde din rejse ved at give dig nogle af de bedste globale og lokale gymnasier, der er tilgængelige for dig. Ikigai-testen er dynamisk og intelligent. Den udvikler sig og tilpasser sig, efterhånden som du udvikler dig. Vær ærlig, og du vil finde ud af dit sande formål i dag. Ikigai-test.